Her er aftenens nyhedsoversigt. Den Demokratiske Republik Congo er stadig under uro, da oprørsmedlemmer og staten stadig kæmper. Capoeira fra Brasilien er nu blevet en verdenssport. Alle skal dyrke det. G20-mødet er i dag startet i Bruxelles. Her er verdens 20 allerførende lande samlet for at diskutere finanskrisen, så den kan påvirkes positivt. De skal blandt andet forhindre, at rejser og andet ikke bliver stoppet, fordi det vil forårsage nedsmeltning i finans. Her er jeg, Kamau Lindhardt, med aftenens vigtigste nyheder.